Vi er på vej ind på skolen, fordi at jeg har fået at vide, at der sker nogle mærkelige ting herinde på den her skole her. Så vi er på vej ind, eller jeg er på vej ind for at tjekke, hvad der egentlig foregår. Og vi er på vej ind i kælderen herinde på skolen, Vestjyllands Gymnasium, for at finde ud af, hvad foregår der egentlig herinde. Fordi at de ser vist, at de ser skikkelser, og folk forsvinder og sådan noget. Så det er meget spændende. Så er vi på vej ned mod det rum, hvor der efter sigende skulle være en sort skikkelse. Nu kan vi lige prøve at se, om vi kan filme her. Den er åben. Og så kan vi lige se, når vi kommer herind. Fordi så er det der, hvor det er, at vi skal have det indforåret på. Fordi der er mega, mega mørkt herinde. Så vi prøver lige at slå på. Se, så bliver det sådan lidt gråt herinde. Og så kan vi sådan lukke døren. Nu lukker jeg lige døren bag mig. Og så ser vi, hvad der egentlig sker. Og så kan man jo på et tidspunkt, jeg har tænkt mig, at så putter vi kameraet op der. Og så, men nu kan vi lige få en rundvisning. Nu går vi lige rundt. Vi kan se, at der er en masse bøger her. Er det herovre et eller andet sted? Hvad var det? Der er et eller andet herovre et eller andet sted. Så i det. Vi skal lige ned og undersøge, hvad det var, fordi det var mærkeligt, det der. Jeg har taget mit lys med, fordi at så kan jeg se noget. Så nu prøver vi lige at se, hvad der sker. Hvad er det? Det er rigtig creepy, det her. Nu prøver vi at ringe til min kammerat, som fortalte mig om den skole her. Og nu prøver vi at se, hvad der er, der sker. Se, den ringer.